Hvad har du tænkt at sige til din far? Det ved jeg ikke. Men jeg er sikker på, at han godt kan forstå, hvorfor jeg har gjort det her. Håber jeg i hvert fald. Hej. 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 Dejligt at se. God tur. Og det var derfor, jeg følte, at vi skulle aflevere kronen tilbage. Der er ikke noget nobelt i at beholde noget, som ikke tilhører en selv. Og jeg tager selvfølgelig det fulde ansvar, og hvis orden vælger at straffe mig, så accepterer jeg det. Katrine, hvis jeg skal være helt ærlig. Så synes jeg, du gjorde det helt rigtigt. Ja, de har også været sammen med mig. Eller, jeg var i nærheden af dem. Ret meget af tiden. Det er godt, Jens.